Det er jo sådan at jeg hver aften sætter fokus på nogle af folkeafstemningens mange komplicerede detaljer, og i aften, der kigger vi lige lidt nærmere på politisamarbejdet inden for EU. Og her kunne man jo tro at her den 3. december der handler det udelukkende om Europol, men sådan er det ikke. Vi skal stemme ja eller nej til en tilvalgsordning, der på og for, på forhånd indeholder 22 EU-lov. Europol er faktisk ikke en af de 22 love, for lige nu forhandles der i EU om et nyt regelsæt for Europol, og da det ikke er på plads endnu, og det kommer det er formentlig i 2016, om ikke før, så skal vi ikke tage konkret stilling til den del af politisamarbejdet. Men det skal vi så alligevel, for ja-partierne har givet hinanden håndslag på, at de vil tilslutte Danmark til Europol, hvis det bliver et ja ved afstemningen. Inkluderet i de her 22 EU-lov love, er til gengæld loven med titlen den europæiske efterforskningskendelse. Og med den lov i hånden kan et EU-land, der er i gang med at efterforske en forbrydelse, som går over landegrænser, de kan bede et andet EU-lands EU, EU politi om at udføre efterforskningen i det land. Der er også regler om polititilhold, der for eksempel beskytter ofre for voldelige ekspartner. Og ved et ja til tilvalgsordning, der vil et polititilhold, der er udstedt i Danmark, det vil faktisk også gælde i resten af EU.